Det her det er syværkstedet, hvor designteknologen og bacheloren hører til. Og her plejer at være fyldt med mennesker, især op til deadlines, hvor alle har gang i hver deres projekt. Jeg hedder Maiken. Jeg går på fjerde semester på VIAS designteknolog med speciale i fashion. Optagelsesprøven var ligesom delt i tre, hvor man til at starte med i første del skulle vælge et beklædningsstykke, og så ligesom tegne det og vise, at man kunne finde ud af at visualisere proportioner, teksturer og lignende. Og så anden del gik ud på, at man fik et inspirationsbillede, som man så skulle lave tre outfits ud fra, eller tegne tre outfits. Ligesom vise hele ens proces frem mod det, hvor sidste del så var, at man skulle skrive en motiverende ansøgning og fortælle om, hvorfor du gerne vil være fashion designer og designteknolog. Ejgreb-opgaven anden vil egentlig bare starte fra en ende af og sørge for at vise, hvad altså det jeg gjorde, bruge de erfaringer, jeg havde fra førhen. Den store opgave, den hvor vi skulle lave tre outfits, og der tog jeg egentlig bare og tog inspirationsbilleder og skrev en masse stikord ud fra og idégenereret ud fra, hvad jeg fik fra det billede. Noget af det, jeg synes godt kunne være lidt svært ved optagelsesprøven, var at vide, hvad der var vigtigt at have med. Også fordi du kun har et vis antal sider, du må aflevere. Da vi så startede på studiet, får man lidt mere et indblik i, hvad der er vigtigt. Og det er især det her med processen at vise, hvordan du går fra inspiration til færdig resultat. Og det her med at vise din idégenerering og din idéudvikling for at vise, at det er dine idéer og ikke bare en nederdel, du har set online. En god måde, man kan forberede sig på optagelsesprøven, er for eksempel at gå ind på VIAS hjemmeside og finde tidligere optagelsesprøver. Jeg ved, der ligger i hvert fald en derinde for fashion-specialet, hvor man ligesom kan gå ind og se, hvad det har gået på de andre år. Hvis jeg skulle give et godt råd til dig, der skal til at lave optagelsesprøven, så er det bare at tage det med ro og starte fra en ende af, og så være god til at dokumentere din proces, vise din idégenerering og hvordan du kommer fra A til B.